Joy! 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 Hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad vi laver. Det er meget mærkeligt. Det er nul og kys nu. Ja, fiserballade. Nu kan I se bag mig. Der er ikke noget billede. Fordi den person, der får dagens nål, kender vi ikke? Er anonym. Nej, lige præcis. Vi kender ikke den her person. Dagens nål går nemlig til en hacker DJ. Yeah, I know. It's weird. Det er simpelthen en dansk, meget kendt københavnsk DJ, der er blevet anholdt for at have hacket sig ind på sine venner og bekendte og kollegaers computer. Jamen, dårlig stil. Det er så vanvittigt. Det er Københavns politi, der har bekræftet historien. De har anholdt den her mand. De har bekræftet historien til et amerikansk magasin, der hedder Vice. Mm. Og der er de simpelthen fortalt, at den er god nok. Den her mand, han har simpelthen de sidste 3 år lige rodet lidt med lidt hacking ved siden af sine DJ-jobs. Sine spillerjobs. Jeg er praktikant-hacker. Jeg er praktikant-hacker, det kan man faktisk næsten godt kalde det. Så han har via sådan nogle trojanske heste, det er altså et program, hvor man lige... Så har han ligesom lavet som om, nå, vil du ikke lige høre min nye musik, eller vil du ikke lige komme med til den her fest? Så har folk klikket på et link. Virus. Bum, så er han slået til. Mm. Han har overvåget Facebook-profiler, bankkonti, hvad laver folk på deres computer, webcams osv. Det er så sindssygt altså. Også fordi vi ved jo ikke, hvem det er, man kan jo kun gå og spekulere. Kender vi nogen DJ's? Kender vi? Nej! Det er Jeppe Voldum! Nej, hvad hedder det? Så det er meget, meget mærkeligt, men det lader i hvert fald til, at han ikke har ville afpresse nogen med nogle oplysninger. Han har simpelthen bare lige ville udspionere. Han har siddet og fået sådan en diskret filer til nogle af de webcams overvågelser der. Det tror jeg. Det sagde du og ikke jeg. Ja, ja. Præcis. Det tror jeg. Dagens nål til denne her hacker DJ. Fy, skammer sig!